Guys, der er 80% af jer, som ikke stopper til kanalen. Jeg kan se, der er 80% af jer, der ser mine setup-videoer, mine gaming-videoer, mine gameplay-videoer. I kan godt lide indholdet, ikke? Men I stopper ikke. Guys, husk at få stoppet, fordi jeg kan også slå jer for, at næste år, der kommer også en masse giveaways og alt muligt på den her kanal. Så det skal man ikke gå glip af, og det er kun for sub, selvfølgelig. Og så nyder jeg bare i videoen. Hey, du lod tjekke Battle Station. Nej, det er rigtigt, ja. Skal vi lige køre noget hurtigt setup-reviews en gang? Det kan vi godt, det kan vi godt. Nå, vi scroller lige en tak op her, guys. Hvis I sidder og siger, ej, Jax, hvorfor sprang du min over, Jax? Hvorfor sprang du min over? Men det er simpelthen fordi, at dit billede er enten fucking ringe, eller så har jeg set det før, eller så er det ikke, så er jeg ligeglad med det. Så det er, hvad det er. Jeg tager det, jeg gerne vil se. Vi har først set op her. En eller anden grund skal han flex, fordi han har 3 AirPods. Jeg ved ikke, om det er, fordi han er god til at miste dem, eller fordi han bare er stinkende rig. Så har han 2 BenQ-skærme her. Nok 144 Hz, rimelig godt. Jeg vil sige, en våd klud vil være en god opgradering til setup'et. Måske også nyt bord, eller lige at få det slebet engang. Jeg ved heller ikke mikrofonen, hvorfor den står der. Fordi når du snakker, enten så sidder du og spiller sådan her. Du sidder og snakker og spiller sådan her. Eller så har du basically bedre lyd ved at bruge det webcam, end du har ved at bruge din mikrofon. Mikrofonen skal gerne være ved munden. Det er den ikke, når den står der. Så. Clean setup. Snackpot. Puck you. Jeg vil nok tilføje en ekstra skærm, hvis det var mig. Også det der med at have de der små højtaler der. Nu ved jeg ikke lige, hvor meget musik man sidder og hører eller sådan noget der, men ja, ikke med det. Så i stedet for, jeg ved ikke hvorfor tastatur det går ind over musemåtten. Måske skulle du ikke have en numpad på dit mus eller tastatur, så det ikke fylder så meget. Eller så skulle du stille computeren ned på bordet, så du kan få musen længere hen. Jeg vil også nok tilføje en cirkelskærm, hvis det var mig. Så det er clean. Men computeren føler jeg ikke rigtig, der er plads til, men der er fucking god cable management her. Jeg kan se, der er sådan en lille thick sleeve kabel her, hvor alle kablerne ser ud til at være i. Så der er fucking god cable management her. Det er et hævesænkebord. Er det hævesænkebord? Okay, jamen, så giver det jo mening, den står deroppe. Men stadigvæk, det er meget lille hævesænkebord. Så skulle man måske få et 10-kilos keyboard, flytte en skærm herude i siden, så den står sådan skråt. Og så have en second, eller sådan en skærm der, man skal altid have en second monitor. Og så få fjernet højretaler engang, for jeg kan ikke rigtig se, hvad man skal bruge dem til, hvis man sidder og gamer. Men ellers er det nice. I could be wrong også, det kan også godt være, at det er et godt setup, og det gør tingene og sådan noget der. Men nu er det bare lige ved at tænke om det. Her er der også højretaler. Her fylder de jo ikke noget, så her giver det jo mening, at man har 3 højretaler. Det er måske bare lidt et... Nu er jeg ikke lydekspert her, men jeg er ret sikker på, at ørerne sidder på siden af hovedet, der ikke foran. Så det er ikke, hvorfor der er en højtaler, der rammer dig lige i snylden. Giver det ikke mening, hvis det sådan skal være surround sound. Det skal være sådan mere rundt om ørerne. Eller sådan. Det er ikke styr på. Men også en Google Home foran, det er også meget sjovt. Måske en ny mus, det der ligner sådan en Aldi-mus. Ny musmod, den kunne man også godt lige få. Men det ser ikke ud til at være verdens dyreste setup, det her. Det ser faktisk bare ud til, at det er en dude, som har haft nogle ting, og så har han lavet det setup, han har med de ting, han har at gøre med. Så på den måde ser det faktisk rimelig nice ud, for der er 3 skærme, der er blevet sat ophæng på dem, så der er god plads på skrivebordet også. Så det er faktisk meget dope i forhold til, at det ikke er sådan det dyreste setup i verden, det her. Det ligner, at det er sådan, der er blevet gjort med de midler, der er brug. Eller han har sådan brugt de midler, der er. Så ja, det setup skal ikke nødvendigvis være det dyreste i verden. Det skal bare være det, der sådan giver bedst mening. Så har vi her. Der er en KX'er. Nice. Keyboard også, og så lige sådan en... er det sådan en... Det er sådan en wristholder. Rigelig med plads til musen. Slik. Mabu. God plads. Softbox. Hvis jeg var dig, så er jeg næsten... I stedet for... Nu ved jeg ikke lige, hvordan lyset det bliver skudt. Men skudt op i loftet. Mit keylight, det bliver også skudt op i loftet. Fordi så spreder lyset sig sådan lidt mere blødt ud over hele lokalet. I stedet for, at det stopper. Fordi jeg for eksempel, jeg har den lampe der, den skyder op i loftet. Den kan jeg slukke for. Så ser det sådan her ud. Den der lampe der. Den står lige på og skarpt. Så jeg ved ikke, om det ser bedre ud. Eller om det ser bedre ud. Åh, patter! Så. Det ser lidt blødt ud på den her måde her. Men det ser nice ud. Der er ikke så meget der. Eventuelt få nogle skærmeholder. De er altid gode her. Og igen, der er også fin plads til computeren på skrivebordet her. Det er ikke fordi, det er noget problem. Men så jeg ikke det her setup. Det var sgu da. Jeg var sgu da inde med Magic i går, var jeg ikke? Blev du færdig med det i 4 timers? Nej, altså den er på den skammel. Det kan man vel også gøre. Jeg ved ikke, hvorfor rettet står der. Det vil jeg ikke kommentere på. Men ja, god musmålplads. Der er også rimelig mere plads på skrivebordet, så skærmene står langt ude, så de går igen i. Så der behøver man egentlig ikke en skærmfod eller en skærmholder. Blue Snowball også, den står måske lidt for langt væk. Jeg vil nok have den tættere på munden, hvis jeg kunne det eventuelt. Så have den her, så den står her, og så har man rundt om. Eller så få en mikrofon arm til den. Den står lidt for langt væk til, at det giver nogen mening. Du får bedre lyd ved at bruge headset mic. Okay, der er sgu en, der er rimelig meget træm. Og se, her skal man i hvert fald have en skærmholder. For der er jo ikke noget plads på det skrivebord her. Og igen, hvorfor har man en Blue Snowball mikrofon, hvis man har den til at stå der? Guys, lad være med at købe eksterne mikrofoner. 90% af jer har ikke brug for dem. Hvis I laver streams, hvis I laver YouTubes, og I synes, ved hvad, det kunne være fedt nok, hvis jeg havde bedre lydkvalitet.
og der er mega mange, der skal se på mit indhold, eller whatever. Man vil gerne lave en opgradering. Jo, så kan det mega købe en god mikrofon. Men brug da jeres headset mikrofon, hvis I bare sidder og gamer, og det ene og det andet. Der er ikke nogen point i. Især når man har den sådan et sted der. Du får sygt, altså lyd virker på den måde, at den retning, du snakker, den retning kommer lyden også fra. Hvis der jeg vender hovedet, og så begynder at snakke, så kan I ikke høre mig særlig godt. Hvis jeg sidder og snakker ned i den lige sådan her, så I skal sjovt nok snakke lige mod mikrofonen. Det gør man ikke, når man har den der. Så skal man have en mikrofon til den. Så er der ikke folk, der køber på 20 mikrofoner. Ej, det er også helt baske. Man skal ikke købe 3.500 kroners mikrofon. Det er en studiemikrofon. Der er ikke nogen grund til at bruge den, hvis man bare sidder og gamer. Jeg tror også, de bruger deres mic foran sig, når de bruger den. Jamen, det ser bare ikke sådan ud, når de sender sådan et billede der. Men til, altså, så er det også lige meget det, jeg siger. Men så er det fint nok. Men hvis de har den til at bruge det, så lad være. Jo, det er hardcore clean, det der. Det kan jeg fucking godt lide. Ærlig, mand. Kom mig i munden. Det kan jeg fucking meget, det der. Der er engang noget at sige. Det er faktisk bare perfection, det der. Det skal jeg bede om. Der er en anden, der har Parkinson, mens han har taget billedet. Men skærmholder. Perfekt. Computer på bordet. Fint nok. Der er god plads. Mustastatur. Skide fint. Musemod. Kæmpe musemod. Det spiller. Ikke så meget der. Der er også en, der har kæmpe setup der. Igen. Fortnite-tastaturet og Fortnite-musemoden. Ej, det er sgu ikke fint nok. Jeg vil nok bare... det ser ikke ud til, at den er forfærdelig høj, den der musemod der. Så og jeg har faktisk... Min erfaring, det er, at en skærm ovenover... Det er måske fedt nok, at have fucking mange skærme, men det er også lidt halvt unødvendigt. Så heller bare have tre skærme på række. Det, altså, jeg har fundet ud af, altså mere end... Alt over tre skærme, det er næsten spild. Og det ser jeg som streamer, når jeg bruger fucking alt. Det er fucking command center, det her, jeg gør. Jeg havde 4 måneder til setup, det blev alt for meget længden. Det var fucking dumt. Det skal jeg ikke bede om. Ja, det ser altså ikke ud til, at den er forfærdelig høj, den her musemod her. Så hvis du sidder og er fuldstændig i Fortnite crank kit, så skal du have både en større musemod, og så også få sat... Hvordan fanden holder man til den der? Har du ikke skærmholder? Du kan få sådan en skærmholder, der kan holde 4 skærme på den her måde her. Jeg ved ikke lige, hvordan fanden den er kommet derop. Spændende. YouTuberne normalt sidder med 6 skærme. Det er også fucking smadret. Hvordan fanden kan man sidde med 6 skærme? En grafikkort kan sgu da ikke engang have så mange. Vent, når man kører det i SLI, men det findes jo ikke mere. Den har 2 PC'er. Ja, okay. Displayport, homie. Det har ikke noget med det at gøre. De grafikkort kan max vise på 4 skærme. 4 outputs. Så selvom du har 5 stik i din grafikkort, så er der en begrænsning, så vidt jeg har forstået. Det var der i hvert fald for mig. Jeg kunne ikke have det på mere end 4 skærme ad gang. Det er noget med det mængden af bandwidth, du blandt andet har. Det er også derfor, der er 24 gigabyte. Eller 24 gigabit i de nye 3090. Det er for, at man kan bruge det på både en 8K-skærm, men også for, at man kan have 3-4K-skærm, der kan køre høj hertz. Så hvis jeg kan have 2 grafikkort. Jo, det skal man. Hvad siger vi der sætter op her? Der er en af små sure tubes i køleren eller is til, eller fanden der. Det ser egentlig også meget fint ud der. Men få en sengenskærm herovre, i stedet for snacks til at fylde. De kan skulle stå alle mulige andre steder. Jeg vil faktisk heller ikke anbefale at have køleskab ovenpå, fordi en køleskab har en kompressor inde i sig, og den skulle gerne vibrere lidt. Mit køleskab derovre, det vibrerer i hvert fald lidt, så. Jeg havde faktisk også mit køleskab til at stå på et tidspunkt på bordet. Men det står på sådan en bordhalvdel, som er sådan lidt for skudt for bordet. Og så larmer den også. Jeg har en kammerat, der har det der Coca-Cola-køleskab. Han kan ikke have det på sit værelse, han er nødt til at slukke det. Så lige en low-key samme setup. Ja. Den der musemod, den ser ud til at være lidt funky i forhold til, hvor du får lov til at have den. Jeg ved ikke, om det bunder skærmfederne her eller sådan noget der. Men så indtil at tage skærmen længere tilbage eller få en skærmholder. Den her skærm her kan man også gerne komme længere ud. Det gider jeg ikke engang kommentere på det her. Jeg ved ikke, hvorfor der står en kasse slots. Mustastatur helt for... Bro. Fucking. Så er der bare spillet GTA RP, eller hvad fanden sker der, mand? Fuck. Der er skejsen der. God størrelse musemod. Godt mus, godt tastatur. Det skal jeg bede om. Måske skærmen lidt længere tilbage. Den går lidt op på musmåden, men ellers er det ikke et stort problem. Det ser egentlig også nice nok ud. Man kan jo sagtens have skærmholder her, og så måske rykke mus, keyboard og musmåden lidt længere ind og sådan noget der. Men ellers er det også meget fint. Man kan få den samme baggrund som live på en PC, udstegn baggrund i chatten. Igen, jeg forstår ikke, hvorfor man har den der high-bass mikrofon. Fortnite keyboard. Der ser ikke ud til at have fandme plads her. Men der er også en, der har været smart at stille computeren over på en skammel eller sådan noget der. Den er reol. Så ja, også noget nano lige for baggrunden, kan jeg se. Bro, en cave, man sidder i her, man. Fuck, man. Jo, hvad sker der for tastaturet, man? Hvorfor fanden er det drejet? Du kan ikke engang... Sidder du og skriver sådan her, eller hvad? Fuck, dude. Du kan sgu da ikke skrive... I'm about to hack into the mainframe like this. It's going super fast. Taking 5 firewalls down a minute. Yeah. Best, det går bedste setup. Revbakken med sin MacBook, man. Ak, ja. God størrelse, godt FBI security der, god svensk klimapolitik, ak ja, money. Hvorfor er en stretches i Windows? Har jeg da kigget på den der, nu værmer jeg sådan der. Nu begynder folk bare sådan flere gange, så må vi sige, det var det for i dag. Ja, det der. Jeg har bare set bare for en anden mængde, jeg skulle lige så sige det. Pepega clap.
Hvad kommer der efter Anderson Gutterfærds udekollektion? Det vil jeg ikke sige nu, men der kommer noget. Der sker store sager. Altså allerede efter nytår kalder jeg, eller annoncerer noget, så vi skal bare vente til, at... Bare vente til efter nytår, egentlig.